gjorde jeg også. Det I andre har lavet, det er det, vi kalder en god ven. Når man snakker med en poly for det første, det gør så mange af jer, når I går, så er det sådan. Vi giver Vivi en hånd. Hvad synes I om den måde at trække med hesten på? Var der nogen, der gjorde det i dag? Må jeg høre? Nej. Nej. Må jeg høre, hvad I vil sige? Emilie? Nej. Nej. Og Maja? Ja, præcis. Ja. Men på ja. Og det var jeg alle som alle. Jeg bag jer om enten og første hestens ben, lidt bandage eller gamasse på. Der var ikke en, der blev stående med rumpeterne her. Alle satte sig ned på bund. Hvis Vivi går ned nu i hug, så kan I jo godt se, så kan hun ikke komme væk. Så hvis hun sidder hernede, så kan hun ikke komme væk. Kan I se det? Fordi så skal man op, men hvis hun står med numsen, som hun forklarer, den vej, så kan hun hurtigere komme væk. Er det smart, eller hvad? Hug, der vælter de jer omkuld, træder jer på hænder og fingre. Eller de parterer, og så træder de værste fald på jeres knæ og jeres ben. Au. Vi kan prøve at lave en lille øvelse, hvor den ene af jer leger hest, og den anden leger krydder. Og I to er der lige med... Ja, kom ind og vis det. Ja, gå I bare ind, Julie. Ind til at holde. Ind og holde Malina. Malina kan komme ud i boksen. Men I må godt stå og holde den, så I kan se med. Det er
rigtigt. I har endelig chance for at komme væk. Så prøv at 2 og 2 sammen eventuelt at gøre øvelsen.